Jeg vil gerne læse videre til sygeplejerske. Jeg har altid gerne vil hjælpe andre og gøre en forskel. Kender du det? Om jeg kender det. Det er jo lige præcis det, vi prøver på her. Hvordan? Kan du slet ikke se det? Har du aldrig haft lyst til at ændre nogle ting? Ser du optimistisk på de ting, der sker i dag? Nej, det bekymrer jeg mig ikke. Nu rører du ikke en finger, når du føler ubehag. Jeg passer bare mig selv, og det er faktisk ingen sag. Men når du så er tvunget til at vise følsomhed, tror du så dit filosofikum slår til? Jeg håber at studere bare et par år endnu. Jeg håber min eksamen den bliver god. Men vil du ændre verden med den magt du får? Og magten i en masse nye idéer. Hvad mener du med magt, og hvorfor vil du ændre ting? Jeg synes da ikke, man kan ønske mere. Ikke ønske mere. Der er så mange ting, man kan ændre. Man kan demonstrere, man kan sige, hvad man mener. Okay, lad os komme afsted. Vi kender verden. Kom så! Vi kender verden. We can't imagine.